Denne video viser de mest grundlæggende indstillinger i IntoWords. Jeg står her i drevet og vil gerne have glæde af min IntoWords, som vi installerede for lidt tid. Jeg starter derfor et dokument op heroppe i venstre hjørne på den blå knap, hvor der står ny, og vælger Google Docs. Så åbnes et dokument, og når dokumentet er indlæst, så vil der også komme en boks med IntoWords. Sådan der, det var dokumentet, og der kom boksen også her. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal logge ind herovre på taleboblen. Så det gør vi. Vi trykker på den. Nu kommer jeg til at trykke 2 gange. Sådan. Så skal vi vælge Unilogin. Det er den første boks her. Så skal man taste sit Unilogin. Så tjekker den lige, at jeg har adgang. Og det har jeg. Hvis jeg så skriver en sætning her. Hej. Jeg hedder Britt. Så står den lige nu på engelsk, for det var det sidste, jeg brugte. Nu kan jeg gå ned og vælge et andet sprog. Jeg vælger dansk. Der er 3 forskellige stemmer. Magnus, Anne og Sara. Vi lader den lige blive med Magnus. Den danske stemme. Sådan. Stiller jeg mig foran sætningen her. Og når man så trykker her på den grønne playpil, der står læs nedenunder, så vil den læse op. Hej, jeg hedder Britt. Og det gik lige lidt vel hurtigt. Det kan jeg lave om på her, ved at skyde den her frem og tilbage. Hastigheden, den skal ned. Jeg prøver der. Stiller mig foran sætningen. Og trykker igen på den grønne playpil. Hej, jeg hedder Britt. Det var lidt bedre. Så hastigheden kan man altså stille her, alt efter hvad man synes, der passer. Det var på dansk. Vi kan lige prøve på engelsk også. Jeg skriver, Hi, my name is Britt. Sådan der. Stiller mig foran her. Vælger nu ikke den danske, men en af de engelske stemmer. Igen er der flere. Jeg tager bare den første, der hedder Kate. Og når den så lige er klar, så trykker jeg på læs igen. Hi, my name is Britt. Det lød jo meget godt, og jeg synes egentlig hastigheden var fin. Dejligt. Af andre funktioner, i det her lille vindue, der er der ordforslag. Hvis jeg trykker på ordforslag, bum, så kommer der en boks herovre til højre. Den vil blive gennemgået i en anden video. Vi slår den fra igen ved at trykke samme sted herovre. Ordforslag væk. Så kan man udvide vores boks ved at trykke herhenne på de 3 prikker ved mere. Og så får man også en hel masse muligheder, som igen vil blive gennemgået i en anden video. Man kan pakke boksen lidt sammen igen, der på skjul, og åbne igen på mere. Og det sidste vi skal, det er at logge ud. Det gør vi herhenne til sidst på taleboblen, hvor der ligesom er et rødt ikon på. Der står log ud. Bum. Så er vi tilbage til start.